for the real to the spirit. Put down all your thoughts and follow me to the home of minds. Jeg så ham komme ned ad trappen, hans skæg var gråt, hans ansigt furet. De hvide klæder stod i blød kontrast til den solbrændte hud. This mood breaks your fear, it makes you calm and makes you cry of happiness. This mood breaks your fear, it makes you calm and makes you cry of happiness. Mine damer og herrer, I har hørt Fleur de Lis. Spørger man en pladesamler i dag, hvilken plade, altså en vinylplade, han eller hun allerhelst vil finde i nogens gemmer, så er det Facing Morning, som udkom for 55 år siden. For 10 år siden blev pladen genudgivet, og der havde jeg den store ære at skrive en tekst til den booklet, tror jeg det hedder, som skulle følge med den nye vinyludgivelse. Historien om Fleur de Lis er en fantastisk historie på mange måder om nogle unge, rebelske mennesker, som ikke bare fandt hinanden i Skive, nej, de kom også fra både Vest- og Østsalling. Vi har, dengang var verden jo noget mindre, større end den er i dag. Vi har det meste af Fleur de Lis her, også hos os i aften, men der mangler 2, og dem vil jeg gerne starte med at fortælle jer om først. Der var Kai Dalsgaard Olesen, som formentlig ville have givet højre arm for at være med her i aften, men det var ikke nok, så han er ikke med. Men han er en af dem, som faktisk startede Fleur de Lis. Kai kom fra et hjem med musik, og havde tidligere spillet i det, der hed False Image. Så er der også Bjarne fra verdens bedste landsby, Thise, som efter at have knoklet på den fædrene gård, havde besluttet sig for, at hans forældre burde forære ham en knallert. Og det var de ikke meget for sådan en var jo dyr. Men så ville Bjarne have en guitar. Så hele familien ender faktisk med at drage til Holstebro for at købe en guitar til Bjarne, som ender med at blive meget dyrere, end en knallert ville have været. Og så har vi her på fløjen verdens bedste Kai Toft, som måske ikke er den store musiker, men til gengæld en fabelagtig tekniker, som er manden, som vi kan takke for, at vi kan høre Fleur de Lis så i dag med i så god lyd mange år efter. Så har vi Leif, som voksede op i Christiansgade her i byen, og købte din første guitar for 1.200 kroner. Det har været mange penge dengang hos musikhandler Sindberg. Og så har vi her Svend Thomsen fra Ramsing, og du voksede op på slægtsgården Revholm i Ramsing. Og man kan sige, at din bedstemor havde sådan en, hun kunne sådan set indkredse hele det look, som Fleur de Lis havde dengang. Det kan man ikke se i dag. Men hvad var det, din bedstemor sagde om dig, Svend? Ja, men det var for den gang, hvor det der med at være langhåret, det var ikke moderne. Det var ikke engang velset i Ramsing overhovedet. Så, og hun havde jo de der kortklub-veninder, og der har hun jo tit hørt på, at de har sagt, at det ser forlud med det der langhår, han har. og det, til sidst så blev det så meget, at hun på et tidspunkt sagde, ja, Svend han er godt nok langhåret, men det er også den Jens Fahl, han har. Det er ikke så ring at have sådan. Så det vil jeg altid huske hende for. Tilbage i 1970, Leif, der blev du i Skive Folkeblad tituleret som beat-komponist. Og i den samme artikel i Skive Folkeblad slog du fast, at Skives beatmusikere var alt for uoriginale. Kan man egentlig sige, at det blev startskud på Fleur de Lis?
Det kan man da godt, men jeg vil jo godt lige sige, at det var en noget kæk bemærkning jo. Men det er jo en periode, hvor man sådan ligesom vil finde ud af, hvad man selv vil stå for og sådan noget. Og det var det med at lave musik og sådan noget. Så det var så derfor. Og ja, jeg havde jo skrevet min første melodi, da jeg var 15. Og det var ligesom det, jeg havde lyst til at fortsætte med. Og så skulle jeg have nogen at spille sammen med, ikke? Jeg havde jo Kai i forvejen, men så kom jeg i gymnasiet med nogle gutter der faktisk også kunne spille lidt, og så gik den derfra. Det var jo også sådan, så at rent faktisk blev Facing Morning optaget og indspillet på en vinterweekend i musiklokalet på Skive Gymnasium. Og vi kommer ikke udenom at omtale Peters rolle i der. Jeg kan huske, Kai, du har fortalt, at han imponerede dig, fordi han rent faktisk kom til at spille et andet instrument, end det, der var hans. Prøv at fortælle, hvad der skete. Ja, så Peter, han spiller mest guitar, men vi manglede en bassist i orkestret. Så han blev simpelthen skubbet over til basgitaren. Og det gjorde han fantastisk godt. Altså Peter kunne spille på alt, hvad han fik mellem hænderne. Så han var meget musikalsk. Eller er meget musikalsk, han spiller jo stadigvæk. Han spiller stadigvæk, ja. Så han var sgu en af de rigtig gode i Fleur de Lis. Ja. Uden at jeg skal... Det er okay, Kai. Ja. Men kan I fortælle lidt mere om de omstændigheder, der førte til indspillingen af Facing Morning på Skive Gymnasium? Jamen, der er jo mange omstændigheder. En af dem var, at vi fandt ud af, at hvor meget plads der egentlig var på sådan en LP, og så meget musik havde vi vist egentlig ikke. Så gik det jo stærkt med at prøve at skrive noget nyt, og vi havde måske heller ikke øvet os helt så meget, som man godt kunne have gjort, så vi øvede lidt i forvejen, og så gik vi sådan set bare i gang. Og man kan også sige, altså du var jo oppe hos rektor på Skive Gymnasium, Jens Lund, ikke? Og spurgte, kan vi låne sanglokale her i uge 7? Og det viste sig, at jeg har tjekket det er faktisk den 20. og 21. februar i 71. Så det må være der, vi har gjort det. Det var vi ikke sådan bevidste omkring på det tidspunkt der. Og weekenden før, der øvede vi for første gang i den besætning, som vi indspillede med, ikke? Altså hvor Peter var med på bas. Og så gik det jo sådan set slag i slag, og det var jo, Sar fortalte også lidt om det der med, at dengang der indspillede man det hele på én gang. Og jeg vil tro, at altså hvis der var en, der lavede en fejl, så skulle det hele jo laves om. Og jeg vil tro, at Kai, at du havde formentlig ikke bånd, så vi bare kunne indspille. Hvis vi havde lavet en fejl på en sang, så skulle vi slette det stykke musik, vi havde indspillet, fordi vi havde ikke en masse bånd liggende, så vi bare kunne indspille. Er det ikke rigtigt? Jo, altså i de fleste tilfælde ikke sådan normer, men det vil sige, at vi overspillede det, som var fejl i. Og i nogle sjældne tilfælde, ikke, så var vi lidt usikre på, om den egentlig var der, eller den ikke var, så vi lavede lige en ekstra. Så sådan har det også fungeret, men vi havde jo ikke enorme mængder af plads. Vi havde ganske få bånd til rådighed. Ikke? Vi havde kun 2 spor, vi skulle indspille på. Så det var vilkårene dengang. Man kan også, men I har også fortalt, at I faktisk bliver rigtig gode venner. Så I på et tidspunkt, da det så bliver sommer og godt vejr, så rykker I faktisk ud af det der musiklokale og finder en øde gård. Kan I ikke fortælle lidt om det? Jo, men det var jo i Ramsing. Det var sådan et husmandssted, som nu er nedlagt. Og jeg gik i klasse med Tove, hvis forældre havde været deres barndomshjem. Og der byggede vi så et studie op, og det er jo især Kai, vi kan takke for det, fordi han jo i den grad var entusiasten, ikke? Også entusiasten, der havde bygget sin egen mixerpult, da vi indspillede numrene. Men der lavede vi så et studie, og man kan sige, at hvor andre bands måske på den tid var meget optaget at tage ud og spille, så havde vi det sådan, at når andre tog på Interrail, ja, så skulle vi ud på gården, og så øvede vi, og vi indspillede musikken, ikke også, ikke? For det var en stor del af det. Og vi havde i virkeligheden nogle planer om, at
at den musik, vi så indspillede, skulle blive til LP nummer 2. Vi var jo band, som var lidt... Det var lidt mærkeligt, at vi var startet med at indspille en plade, og så alt, hvad vi lavede ude på gården, var jo egentlig sådan lidt med henblik på at kunne indspille, altså udgive en plade mere. Og det var så det, vi gjorde for 10 år siden. Ja. Men Leif, du kan rent faktisk huske den meget detaljeret dengang Facing Morning kom. Fordi det var sådan, så I faktisk selv skulle klistre den sammen. Jamen, vi havde jo ingen penge. Nej. Og vi havde ingen forbindelser, og vi havde heller ingen 2CV, så vi tog ikke til København. Så vi fandt ud af at skrave nogle penge sammen. Altså, det kostede jo sammenlagt 5.000 dengang at lave den LP i de antal eksemplarer, vi fik lavet. Men det er fuldstændig rigtigt. Altså, vi gik op i, og der skulle nogle farver på, men vi havde ikke råd til farvetryk, så vi fandt ud af, at vi kunne købe noget farvet karton i den farve, vi synes, det skulle have, og så fik vi den tegning, som Helle havde tegnet, trykt på, og så fik vi trykt bagsiden, og de kom hver for sig, og så måtte vi sidde med limstift, og så limede vi dem selv sammen. Og det er altså den plade, der det seneste er blevet handlet på auktion, gik for 42.000. Så det er faktisk lidt en skam, I ikke har gemt flere selv, ikke? En detalje omkring det var jo, at den jo sådan set blev, i forhold til standarden for plader, så blev bagsiden jo klistret på omvendt. Ja. Og jeg kan huske, fordi du snakkede om Hans Otto Bisgaard, vi blev nemlig også interviewet på et tidspunkt af Palle Årslev, hvor Hans Otto Bisgaard var lærling og var med. Og da han så sad med den her plade, hvis jeg bare lige må låne, han sad med pladen, og så fandt han ud af, at hvis man gjorde sådan der, så stod teksten rigtigt. Så sagde han, nå, det er sgu da meget smart, at man bare kan gøre sådan der. Man behøver ikke at gøre sådan for at læse, hvad der står bagpå. I dag er der nogen, der siger, at hver eneste kendte eksemplar af Facing Morning er navngivet efter sin ejer. Har I selv et eksemplar af det oprindelige album egentlig? Jeg har stadigvæk en, ja. Og, altså, du tænker måske på Moster Bodil-eksemplaret. Det var et, som jeg solgte til min Moster Bodil, fordi hun ville selvfølgelig støtte den gode sag. Og den var ikke blevet spillet ret mange gange, så derfor var den et meget, meget velbevaret eksemplar. Og mit eksemplar, jeg solgte et noget slidt eksemplar for mange år siden for 10.000. Men det eksemplar, der var tilbage, det arvede min søn. Okay. Så. Har I flere sådan, man kan sige, at musikken kom faktisk til at præge jeres liv, alle sammen. Nu er det sådan set kun Kaj, der er blevet her på egnen, men I andre fortsatte jo sådan set hver på sin vis med at lave musik. Altså, for mit vedkommende, da jeg var færdig med min uddannelse og begyndte at arbejde og sådan noget, så gik musikken helt vildt i baggrunden af en eller anden grund. Altså, jeg tog til Grønland, og det var jo vældig spændende, så der var nok at tage sig til. Men så en gang, ja, det var faktisk her, så der var et eller andet jubilæum på det her teater, og der var det Per Havgaard, der var boss her, og han ville gerne sætte en musical op, og det skulle så være Joseph and Technicolor Raincoat. Ja. Og så tænkte jeg, det kunne sgu da være meget sjovt. Jeg var med i et Give Drengekor, da jeg startede som 10-årig, ikke? Og så tænkte jeg, det kunne da være meget sjovt. Og så var jeg lige med i den, og det var egentlig sjovt, og så tænkte jeg, jamen okay, det var hvad man skulle gøre noget ved det der sang. Så begyndte jeg at gå til sang, så var jeg med i 3-4 musicals i Herning Kongresscenter. Og så, da jeg var med i den første, det var med Saigon, der tænkte jeg kunne sgu da egentlig være sjovt at begynde at skrive musik igen, så måske skulle jeg prøve at lave en musical, og det har jeg så gjort. Det har så taget 25 år. Okay. Men nu er den også færdig. Ja. Hvad med dig, Svend? Jamen altså, jeg startede jo en karriere ved Danmarks Radio som lydtekniker i Holstebro først, og så kom jeg til Aarhus senere, hvor jeg jo har optaget en voldsom masse rockmusik på den ene og på den anden måde, altså live og i studiet. I stor del af tiden sammen med Poul Martin Bonde, som jo senere blev formand for Smukfest og sådan noget, men som desværre er død i dag, ikke også? Ikke? Så
Så det var det, så... Ja, altså på et eller andet tidspunkt skal man prøve nyt, så efter det har jeg så været fotograf på Danmarks Radio dernede. Ja. Og så blev jeg fyret for 5 år siden, og så nu er jeg en glad pensionist. Det lyder godt. Kai, du har jo faktisk haft en meget stor betydning for mange lokale musikere. For på et tidspunkt, efter at Skive Byråd i 90'erne var kommet i tanke om, at de både ville have en ny havn og en lufthavn også, så på et tidspunkt kom du i tanke om, at du manglede vist egentlig en lufthavn. Ja, det var Så købte du sådan en. Ja. Jamen, jeg havde jo faktisk før den tid, jeg fortsatte jo lidt i sporet, den der mixer, som vi lavede til formål, da vi indspillede, vi havde det Face Morning, den blev jo lavet over 2 dage eller sådan noget, af noget buk aluminium, og senere så gjorde det lidt bedre, og fik så også etableret mit eget studie. Jeg startede en fabrik her i Skive, elektronikfabrik, og min drøm, det var, at vi skulle have så meget plads, at der blev plads til et studie. Og det har jeg så haft lige siden. Og studiet eksisterer faktisk stadigvæk. Nu er det ham klatter der, ikke, der har studiet derude i lufthavnen. Men der ligger stadig et studie ude i lufthavnen. Og det er jo noget, som man kan sige, det har jo været til gavn, ikke, for de lokale musiktalenter og talentopbygningen i Skive. Vi havde jo, Hans var faktisk med, dengang jeg lavede studie på Væselvej. Og Hans har selv studie på Væselvej. Og Hans fandt så ud af, at vi skulle have den omdøbt Væselvej. Den skal hedde Music Boulevard i stedet for. Det der var 2 studier. Men altså, hvor Hans han jo arbejdede meget med musikken professionelt, ikke også, ikke? Så arbejder han med teknisk og lave det sted, ikke, hvor amatører kunne komme og spille. Og mange har jo drømme om, at når det kom ud, ikke også, ikke, så lød det ligesom, B.B. King, eller hvad det nu kunne være, ikke også, ikke. De glemte bare, at de skulle lære at spille, ikke? Så det var også en del af processen. Og mange drømme brast jo, fordi at vi kunne ikke få dem til at spille, eller lære dem at spille. Det kunne jeg i hvert fald ikke gøre. Så, men det har jeg haft i mange år, og har stadigvæk selv lidt glæde af det. Så, Og det var jo også på Skive Lufthavn. Vi mødtes, dengang vi skulle gøre klar til genudgivelsen. Ja. Og kan du ikke huske, at du var altid hen hos Bentas Cafeteria, som heller ikke findes længere, og hente smørbrød til os. Selvfølgelig. Kan I sådan her til sidst, for vi begynder at nærme os der, hvor vi skal slutte igen, kan I lige sige lidt om, hvad har Fleur de Lis og sådan jeres opvækst i Skive egentlig betydet for jer? Den ganske kort, men jeg tænker jo, at dengang var musikken jo hele vores liv i virkeligheden, ikke? Altså meget typisk i virkeligheden. Der var jo et år på gymnasiet, hvor vi var 4, der gik i gymnasiet. Per gik i en anden klasse end os, men vi gik i samme klasse. Og der var sgu 3, der dumpede det år. De var så gengæld skide dygtige til at spille. Jeg kom op i 3. regel. Eller 3. G, jeg hed det vist dengang. Så altså, jeg tænker, altså, at vi var også en klike. Altså, når vi gik på Eldorado og sådan noget, så var vi fandme også utilnærmelige og sad ved det samme bord og sådan noget. Altså, på den måde har vi været. Det har fyldt hele vores ungdom. Altså, rigtig, rigtig meget. Så det har været... altså, på den måde er vi også stadigvæk gamle venner og sådan noget på den måde. Altså, så det har været haft en utrolig stor betydning for mit liv, for eksempel. Og rent faktisk så, det vi indspillede, som skulle egentlig have været LP nummer 2, kom jo senere ud. Det kom ikke ud dengang, men først så blev der sluset noget ud på en CD, hvor der var nogle få numre, og så, da vi udgav dobbelt-LP'en, der blev der mere plads til nogle af de numre der. Så. Og det er kun 10 år siden. Og der var venteliste. Folk ville skrive op for at sikre sig et eksemplar. Og den handles også til ganske pæne penge, har jeg bemærket. Ja, det kan være, ja. Leif, skal du sige lidt om, hvad kom det til Fleur de Lis til at betyde for dig? Jamen, det var jo en, normativ periode, hvor altså, det betød jo skide meget, at man havde nogle kammerater, som man havde et fællesskab sammen med om noget virkeligt, ikke? Som var her og til at røre ved. Og
Jamen, jeg ved ikke, det var nærmest ubeskriveligt, det kammeratskab, vi havde, og som vi stadigvæk har, heldigvis. Så det er jo ligesom det, vi har taget med fra den tid. Altså, men jeg har så selv taget med, at det der med at lave musik, skrive musik, det har altid været en stor fornøjelse for mig. Og det stopper jeg nok aldrig helt med. Men Hvis jeg bare skulle sige en sidste ting omkring det, så er det jo egentlig lidt tankevækkende, at vi jo i virkeligheden, for det er jo sådan, det har vi snakket om sådan tilbagevendende, at vi jo alle sammen havde en kæmpestor blufærdighed omkring det, og at vi jo ikke synes, at det var noget særligt, og at vi i virkeligheden var særligt fantastiske. Og det tænker jeg, det er der sikkert, det hørte jeg også, at Hans Resen havde snakket om i forbindelse med det her, at der var nogle ting af det, de havde indspillet, som ikke var lige, det manglede lidt og sådan noget. Altså det er jo interessant for det der kreative proces, at man jo formentlig aldrig bliver helt tilfreds. Det hjælper, når der går 50 år, eller hvor meget det nu er. Altså så bærer man mere over med de fejl, man havde dengang, og som man synes var fuldstændig utilgivelige. Ikke? Men er I stolte af jeres tid i Fleur de Lis? Er I stolte af Facing Morning? Ja, det er helt sikkert. altså, vi gjorde noget næsten umuligt, kan man sige. Ikke? Altså, skrab 5.000 sammen, og så laver vi det sgu selv. Ja. Men dengang, der var der ikke sådan et stort nummer for os. Ikke? Altså, jamen, det var klart, at vi gjorde det. Vi mødtes, første gang jeg mødte Svend, var nede på højskolen, hvor jeg har fået en ny båndoptager, 27 kilo vejer den, så den må være god. Og det skulle så jeg teste, og det gør også nede på højskolen, hvor du var der med din guitar, ikke? Og Svend var der med keyboard, og Kai Olsen var der med sine trommer. Og så lavede vi en indspil dernede. Og det var faktisk der, beslutningen blev taget. Hold kæft, det lød godt. Ikke? Og så blev vi enige, jamen, skal vi ikke lave en LP? Jo, det gør vi så. Og det var faktisk en meget kort historie. Jeg ved godt, der er mange andre detaljer midt i, også, ikke? Men det var faktisk en beslutning, som vi tog, uden at vi syntes, det var noget uoverkommeligt. Vi gjorde det bare. Men man skal jo lige lægge mærke til, at hvis vi ikke havde haft en ildsjæl, der hed Kai Toft, så var det jo aldrig nogensinde blevet til noget. Så vi kan takke dig i høj grad for det. Ej, jeg skulle bare lære at spille, så kunne jeg lave nogle af de der solo, som blev lidt for lange. Det om. Tusind tak, fordi I kom her til at fortælle. Det er faktisk sådan, så at flere af jer er kommet til byen langvejs fra og overnatter her. Så tusind tak, fordi I vil fortælle os alle sammen om tiden med Facing Morning og Fleur de Lis. Skal vi ikke give dem en hånd? Og nu skal vi vist have noget musik igen.